Dum idé. Den filmer allerede. Fik start. Jeg flyver. Min marker er væk. Hvor var nu min marker af? Marker. Døde hun? Ej, det var bare en pause. Hvad? Nej, upsi. Ordblind. Jeg er ordblind på ordene, de vil have, jeg forstår. Jeg kan ikke læse mellem linjerne, selv når de står så klart på siden. Jeg laver stavefejl i mine sætninger, og de kan ikke læses. Mine ord er ligegyldige, når de ikke kan læses. Sig, hvad du mener. Jeg føler tit, du mener noget andet. Men jeg viser kun, at jeg stoler på dig, ved at lytte til dine ord og ikke dit blik. Du bestemmer selv, hvad jeg oplever. Giver det mening? Du giver ikke mening, når du siger det modsatte af det, du vil have. Hvordan kan jeg stole på dig? Kan jeg? Hvad vil du egentlig med mig? Måske er alt, du siger og har sagt, bare en løgn. Jeg vil ud og svømme. Vil du ud og svømme? Vil du ud og svømme? Det er ikke et så svært spørgsmål, bare svar på det. Vil du ud og svømme? Hvorfor kan du ikke bare svare på spørgsmålet? Kan du overhovedet høre mig? Vil du ud og svømme? Blæsten i mine grene. En dag får jeg lov til at blæse med træerne. Det plejede at være sådan. Da jeg var lille, efter drengene havde leget med min lille krop, der kunne jeg mærke blæsten i mine grene. Efter bladene havde klistret sig til min nøgne barnekrop og sat sig i mit hår, og mudderet malede nye mønstre i min hud samt krasmærkerne fra grenene. Måske troede træerne, jeg var en af dem. Måske troede vinden det samme. Måske havde de bare ondt af mig. Har du ondt af mig? Hvis man ikke kan springe ud, hvis man nu er rigtig, rigtig ked af at sidde i fængsel, så må man faktisk ikke rigtig gøre onde ting med sig selv. Så der er sådan nogle sikkerhedsting. Que tu mamá está en el campo, negrito. Duene, duene, negrito. Que tu mamá está en el campo, negrito. Y va a
Det var dagen, du krydser paradis. Det var dagen, du krydser paradis. Det var dagen, du krydser paradis. Hysen i grunne sandlune, under banko. Hysen la kommune la patita yaka pumpa tika pumpa. Pumpa yaka pumpa yaka pumpa yaka pumpa. Duele mi grito, que tu mamá está llegando. Mi grito. Duele mi grito, que tu mamá está llegando. Hende. Hun fik dig til at føle dig som den mest vigtige person på jorden. Nu er du ingenting.